Hej Line, det er Laura. Vi har skulle lave den her mundtlige statistikvideo til dig, og jeg har valgt opgaverne side 50 ø 3 og side 44 ø 1. Og det du kan se her, det er opgave ø 1, side 44, hvor jeg har fået tilgivet nogle højder fra en første klasse. Så det er nogle højder over nogle elever, som vi derefter så har fundet ud af, hvor mange der har visse højder. Så jeg har egentlig bare startet med at finde en interval startet og interval sluttet, og så sat hyppighederne ind, og så på den måde, så har jeg så her for at lave et intervalsæt valgt at lave en sammenkæde, hvor man tager tekst 1, hvilket er start intervallet, og intervallet sluttet, som så er tekst 2. Og det giver så vores intervalsæt hele vejen ned på den måde. Og så har jeg lavet interval midtpunktet, og det har man gjort ved at sige, ved at tage den her plus den der, og så dividere med 2, og så finder man ligesom sådan midtpunktet i det ene interval herover. Men det jeg får stillet til opgave, det er hvor mange elever der ligesom er i klassen, og efter hyppigheden, så kan man jo ligesom se hvor mange elever der er i den her første klasse. Og så der tager jeg egentlig bare summen af hyppigheden, og det gør jeg bare ved at trykke på den knap heroppe. Og så for at beregne intervalfrekvensen, og så har jeg skulle også tegne søjlediagrammet, som du kan se hernede. For at finde intervalfrekvensen, tager man den første celle i antal hyppigheder, nu tager vi bare 5, fordi det er den første, og så dividerer man altså bare med summen af antal hyppigheder for at få ud for hver enkelt intervalsæt. Så her der har jeg så en værdi ud fra det intervalsæt, som passer til. Ja, og så for at man ligesom sådan ikke skal gøre det manuelt hele vejen ned, så kan man sætte et dollartegn imellem H'et og tallet. Det gør, at det låser cellen, og så kan man trække den ned. Så langt man har lyst til. Og så for at lave det her søjlediagram, der har jeg brugt, alle højderne værdier, og dem har jeg bare sat på en række, og derfor også lige husket at tage de 34 med. Og så bruger man den summerede frekvens, intervalfrekvensen, og det gør man nemlig fordi, at man finder den summerede frekvens i et søjlediagram. Altså hvis man kigger herude, så kan man se, at værdierne ud fra de hver enkelte højde, det giver vores, vores summerede frekvens herude. Ja, og så skal jeg bestemme den summerede intervalfrekvenser og tegne en sumkurve. Og det har jeg så gjort ved at, at gøre det samme. Der har jeg egentlig bare taget den her celle og sagt det lige med, og så ved den næste celle her, der har man taget den der og plusset med den næste celle i intervalfrekvensen, og det har man egentlig bare gjort hele vejen ned, og det skulle meget gerne give 1 hernede, for at det ligesom stemmer overens. Og der har jeg så også lavet en sumkurve, hvor du kan se værdierne herover, hvor jeg også har sat højderne op over hinanden, og så har jeg jo så taget den summerede frekvens, og det har man jo fordi, at der finder jeg først og fremmest vores median, og også vores kvartilsæt, altså de 25 og de 50 og de 75%, så den er rigtig brugbar, synes jeg i hvert fald. Ja. Og så der kan man jo så gå ind og aflæse median, som jeg også skal fortælle lidt om, hvor vores median, den er jo, så der står heroppe, den er så 120, og det kan man jo se, fordi at det er ligesom ud fra de 120, at den rammer, og det er jo, hvor man tager tallet ind fra midten, eller ud fra siderne og ind til midten. Og ja, så er der jo så middeltallet, som jeg har stående herover. Og det har jeg fundet ved at finde produktet. Og for at finde produktet, der tager man midtpunkt gange frekvensen, altså intervalmidtpunktet gange intervalfrekvensen. Og når man så har fundet dem hele vejen ned, så tager jeg summen af det, og det er så vores gennemsnit. Ja.
Og så for at finde typetal, der finder man egentlig bare ud af, hvilket tal, der sådan fremkommer flest gange. Det er jo, eller hvor hyppigheden er størst, og det så har vi 25, og så kigger jeg egentlig bare, jamen det er jo 118 til 122 intervalsættet. Så det er vores typetal, og set hernede. Ja. Og så kommer vi til side 50 med Ø3-opgaven, og der skal jeg beregne variansen, og det kan du se heroppe, hvordan jeg har gjort det. Og det er egentlig bare at tage summen af intervalmidtpunktet og minus med gennemsnittet, som vi har fået her og her, og så opløftet i 2 minus hyppigheden. Og på den måde har vi ligesom fået dem her, og så kan du egentlig trække den hele vejen ned, og så får du dit sidste, din sum, det er så SAC-værdien. Ja, og så er der standardafvigelsen, den finder man ved at tage summen af intervalhyppighed divideret med sum af variansen, som vi fandt lige før, og så derefter, når man så har fået det tal, som så er det her, der tager man så kvadratrundetal, og der har jeg bare brugt funktionen kv-råd, og så brugt tallet. Og så for at finde variationsbredden, der tager jeg største intervalmidtpunktet minus det mindste midtpunkt, og det er bare ved at tage herfra og her. Og så kvartilafstanden, det er så 7, fordi at jeg tager, og finder ud af her på min sumkurve, hvor de 25% ligger, og hvor de 50% og de 75 ligger. Og der tager man så første kvartil, altså de 25 minus tredje kvartil, de 75%. Så det vil altså sige, at det er 118 minus 125, som så giver 7. Og det var egentlig de opgaver, jeg skulle besvare. Jeg håber, det har været godt nok. Jeg glæder mig til at høre fra dig i hvert fald.